Hej og velkommen til den her video. Jeg hedder Jakob, og I må gerne sidde og kigge på min kanal. Den hedder Jakob. Og hvis I også gerne vil se min YouTube, min storebrors kanal, så skal I bare søge på Jakob og Laurits. Det er i hvert fald hvor mig og Laurits' kanal. Og husk at like og subscribe til den her video. Og i dag skal vi spille det her spil. Jeg har ikke så spillet det så meget, men jeg tænker, at vi skal være politi i det her spil. Til dem, der ikke har spillet det her spil endnu, de kan få lært det nu, fordi at, jeg spiller det. Her i den her video skal vi spille et ret sjovt spil. I kan prøve at skrive i kommentaren, hvis I kender spillet. Og det er i Roblox. Der er sådan noget intro-musik i starten. Så trykker man på den her. Så trykker man på Felix. Se, så han starter her. Og det er en taser, man kan høre her. Simpelthen en taser. Skruer lige lidt ned. Sådan. Jeg tænker, at vi lige skal have en pistol til det her. Det er en type her. Der var en, der skudte ham så med en taser. Så er der nogle celler her. Jeg kan faktisk lige prøve at åbne en. Nej, jeg kører ikke det der. No. Ej, hvordan kommer jeg ud? Jeg har aldrig... Kom nu ud. Spil. Okay, jeg prøver lige at dræbe mig selv. Ej. Ups. Jeg er en tyv. Nej. Jeg vil ikke være en tyv. Og så er jeg lige at fortælle lidt. Jeg prøver lige at gå ud af en. Men det her spil, det er meget sjovt. Skulle det gerne være. Jeg har næsten aldrig spillet det før. Jeg har kun fået det lidt at vide, hvordan man spiller det. Jeg spiller det ret meget, men det tæller ikke så lidt. Men hvem ved? Jeg tror, der kommer nogle episoder af det her, som I måske kunne tjekke ud, når jeg laver nogle. Så I kunne måske like og subscribe den her video, hvis... Fordi jeg siger det meget, fordi at jeg ligesom klemmer det, og I disliker det. Det er ikke så godt. Nu skal jeg ikke gå ind i fængsel igen. Og så tænker jeg, at vi skal have en politibil. Ham der, han skal lige først. Ja, gå lige politibil. Så har jeg spawnet en politibil. Det han er faktisk... Prøv lige at køre efter. Den er høj. Jeg skruer lige lidt ned, hvis jeg kunne. Thank you.
sådan. Prøv lige at køre. Ej, hvor er han? Åh, jeg har mistet ham. Yes. Ej, det er noget salat. Ej, noget hø, altså. Så klinker jeg lige lidt her. Den mission, vi skal nu, den tror jeg faktisk... Jamen, det er lidt lukket. Det svinger lidt, men det... Så drejer vi lige rundt om hjørnet her. Vi kører efter min kollega her. Han har set en blå bil kørt op ad en bakke. Men husk at subscribe og like den her video. Og jeg tænker bare, at de skal have det godt i de her coronatider, fordi det er lidt svært, fordi at det er jo aldrig noget, der er sket før. Og det var også mærkeligt for mig, da vi lige pludselig skulle gøre alt muligt. Holde afstand, sprit hver gang, og alt sådan noget. Jeg kender meget. Alt det der, men jeg synes, at det er ret svært, det her coronavirus. Men skriv ned i kommentaren, hvis I har det godt, eller I synes, at den her video, den er sjov. Jeg kører lidt dårligt, men jeg kører i hvert fald. Der den her bil, som jeg sikker. Skal vi måske være læge hurtigt? Jeg kan lidt dårligt her nu. Man må sige det, man siger, du. Nej, jeg skal da være bil. Jeg vil ikke betale for den nye. Men ja, nu kan vi ikke spawn. Eller vi kan godt spawn politibilerne. Men vi kan ikke køre i dem. Så er man nødt til at være politi. Men nu kan jeg køre i en ambulance, men det kan man ikke, når man er politi i det her spil. Det kan man godt i virkeligheden, men det kan man ikke i det her spil. Det kan man simpelthen ikke. Og her tidligere, der lavede jeg sådan en Corolla Light video. Den var Corolla Explosive. Men nu er vi altså læger. Så vi skal beskytte andre, og vi beskytter os selv selvfølgelig. Men man skal også passe på sig selv nogle gange, du. Kører lige så meget, man må. Og fordi jeg nogen hele tiden kigger op, det er fordi jeg lige skal holde øje med klokken lidt. Men faktisk lige nu, ikke også? Så er det, at der er en eller anden politibil, der kører rundt. Men jeg ved ikke helt, hvor den er. Hold op, der er Count Fike. Fike. Jeg er lidt dårlig til at sige ordene. Men... Fight. Count Fike. Hold op, creepy. Jeg prøver faktisk lige at køre, jeg har for lade andre. Jeg hører lige noget musik. Sådan, man. Ej, jeg skal vende. Men man kan også få sådan en radio tændt. Der er forskellige kanaler, man skruer på. Men ved ikke, hvad der er på den. Men jeg bruger bare hele tiden at finde lidt andet musik, der er godt. Ej! Han var meget tæt på at køre ind i mig.
Jeg kører sgu også lidt dårligt. Ham der, han kører farligt. Ja, det vil sige. Altså, kører den politimand ned. Prøv at faktisk lige at køre efter ham. Men plik. Kun plik. Igen. Og ham der. Ja. Kører virkelig besværligt. hvis I rigtig godt kan lide den her video, så må I rigtig gerne like den her video, fordi at vi slutter nu, og husk nu, at der kommer en episode 2 eller 3 ind, hvem ved, så jeg tænker, at vi slutter af med den her video, og så siger vi hej hej.